der er 200 mennesker i den her by, som er min elsker på mig. Men man kender ikke lige vejen. Jeg vil jo faktisk gerne tage mit ben af under knæet, men det er jo også lidt lille af det på en lang løb. Men nu har jeg fået en genvejspas til Ole Henriksen. Kan jeg ringe til dig omkring kl. 7.30 i dag? Ole Henriksen. Hold kæft, han ved ikke, hvad han siger til. Og vi skal være søde med Ole. Hej Klaus. Hej Ole. Vil du være en så perfekt gæst i mit lille show? Ved du hvad? Vi har en date. Vi har en date. Lørdag. Yes! Hvor er det fedt, mand. Skål i champagne. Det ville være fint, hvis han lige nappede en frivås og hylde af. Mit hoved er sådan lige... Det skulle lidt op at køre. Det, der også er vigtigt, Varni, det er, at du stepper en lille smule op. Du har måske ligget her, der kunne man måske godt drømme om, at du lige stepper lidt op. Jeg har faktisk tænkt lidt, om jeg skulle slappe lidt af, men hvis du siger, at jeg skal den anden vej... Det, der tror jeg nemlig, du har en lidt skæv selvopfattelse. Oplevelse kedelig, ja. Simpelthen. Altså, du oplevelse kedelig. Lidt det, vi kalder dusk. Ja, lidt, dusk. Du har lidt en downer. Du går lidt den vej, du skal prøve at kigge den vej. Hold kæft, det er lækkert. Der gad jeg godt at bruge. Der gad jeg virkelig godt at have det. Altså, det her kvarter er jo fuldstændig vanvittigt. Prøv lige at høre. Prøv lige at høre. Du ser altså godt nok så flot ud, min kære ven. Der er kun to huse gennem mange årtier heroppe, over hele bakkeområdet. Lady Gaga bor i det hvide deroppe, og Leonardo bor lige næsten ved siden af. Ja, det er rigtigt. Så det er altså, når alle, der er en rush på lige om hjørnet. In the name of love. No, in the name of love. Det var en af de gode sange, ikke? Ja, ja, det var det. Okay. Det du siger, det er, at det hus her, det var helt fra 1937? Ja. Altså, efter amerikanske standard er det jo gammelt. Wow. Det er et sted, hvor alle er velkommen. Så det er ikke sådan, altså, at huset er til udstilling. Huset er et hus, der bliver levet i, hvor har det sjovt. Her i entréen elsker vi også, når vi har parties at danse. Ja. det er sådan, at vi sidder. Skal vi to sekunder igen, Marne? Ja, Marne, du er flot fyr. Du har et dejligt udstråling. Du vil have flyttet mig, hvis du har fokus der, Klaus. Det bliver ikke bedre. Vi kører. Jeg sætter den til. Det ser godt ud. I lige måde, tak. I lige måde, tak. Hej og velkommen til en ny chilismagning. Jeg er på besøg hos dig, Ole. Chili Cloud. Ja. Chili. Der er sådan noget, det er noget latinsk, det er noget rytmisk over det. Men hvordan skete det? Jamen, jeg har altid været rigtig glad for stærk mad, lige siden jeg kan huske. Så tænkte jeg, nu spiser jeg sådan en. Nej, og så vil jeg lige fortælle lidt om, hvordan den smagte. Og så synes folk, at det var mægtigt spændende at kigge på. Chili-konceptet er jo unikt selv her. Det var faktisk også det, jeg hørte mange steder. Ja. Der er ligesom en lille friplads der til et eller andet menneske med to ben og to arme og to ører. Og en mand, der ser godt ud, så dig. Tak skal du have. Nu kan jeg mærke den. Jeg rapper nu. Jeg går i gang med at rappe. Oh my god. Du er så god. Og hele munden er varm. Ja. I feel hot inside out. Yeah. Nu er det begyndt at slappe lidt af i munden. Nu kommer glæden. Nu kommer glæden. Wow. Mine damer og herrer, Ole Henriksen. Ole, så tusind tak, fordi du vil være med. Fornøjelse. Du var helt fantastisk. Tusind tak. Det gik godt. Ved du hvad? Det er vildt. Det gik godt. Du ved jo godt, hvordan det føles i munden. Ja, men det er sådan en... Ja, oh my god. Ved du hvad, du klarer det helt fantastisk. Jeg synes, han var mega fed, mand. Virkelig. Okay, tænk sig, altså. Prøv at tænk sig, hvis alle var sådan. Så ville vi jo bo i paradis, man. Klaus, ved du godt, hvorfor jeg tændte en cigar? Nej. Det er fordi, du har scoret Ole Henriksen. Sådan en rejse her, den bliver pludselig... Altså, den er fed, som den er. Men der kommer bare en prik over i det, som gør, at det var hele turen værd. Fuldstændig. Fedt.